Den skal væk. Så, hej, mener jeg selvfølgelig ikke noget så. Hej, velkommen til Ullen Farmor og Mors podcast. Vi har Lisa, som hedder Strik Lisa på... Au. Og på... Hvad? Insta. Ja, det gør jeg også, ja. Ja, og så har vi mig, jeg hedder Britta, og hedder Ullen Farmor på Insta. Og hvad hedder jeg egentlig på Rav? Der hedder jeg Britas. Britas. Ullen Farmors podcast. Ja, gruppen hedder Ullen Farmor, ja. Men jeg hedder Britas. Ja, det gør du vist, ja. Ja, Britta S. Ja. Ud i et, Britas. Så kan I finde os. Hvis I har lyst. Hvis I har lyst, og det har I selvfølgelig. Hvad sidder I ikke her nu? Det er søndag, og det er den 10. i 11. Og det er morgens aften i aften, eller hvad? Eller er det første morgen? Det er morgensdag i morgen. Morgensdag, ja. Morgens aften i dag. Ja. Morgendag i morgen. Mm-hmm. Ja, det var rigtigt, det du sagde. Ja. Grund til at få kludret det. Og vi skal sammen her igennem de sidste 14 dages udskejelser på vores kreative front, og der kan snilt komme en afstikker til privatlivet. Det sker jo for os af og til. Ja, sådan er det jo. Ja. Sådan er det, når man følger os, så får man lidt af det hele med. Ja. Og sådan synes jeg også, det skal være. Ja, nu sidder jeg og kigger. Og tænker, hvad er det egentlig, vi skal have? Du skal vise nogle af dine færdige projekter. Nogle af mine færdige projekter, ja. Sidste gang viste jeg, at jeg havde fået garn i gave af Lisa, og det var Alafos Lobi. Og dem har jeg nu fået omgjort til et par Lumisocks, som er, som jeg har købt på opskriften til på Ravelry. Og det er Fibertales Lærke fra Fibertales, der har lavet den opskrift, og simpelthen en dejlig, dejlig, dejlig varm sok. Og prøv lige at mærke, hvor bløde de er. De blev så bløde, efter de blev vasket. Altså i forhold til, hvad de var at strikke. Prøv at man kan se på garnet, ja. Ja, ja, du har er de lodne? Altså der er meget fos på, men de er noget af det dejligste varme. Og så har jeg lavet nogle små flætninger bag her. Og det her, det er min aller første, hvad hedder sådan en flætning? Den er væk. Mm. Det ved vi godt. Ja. Yeah. Og nu er det væk. Det kommer. Jamen, ja. Jamen, det er min første flætning. I ved godt, hvad den hedder. Jeg kan ikke huske det lige nu. Jeg er helt blank. Og min søster, hun hjælper ikke. Hun har ikke til nogen hjælp lige der. Der brugte jeg næsten alt garnet til. Der er en lille smule tilbage af det grå. Fra hver sok. Så næsten et helt nøglekort til den her. Det er en størrelse... Nej, medium. Medium? Nå. Nej. Jo, det tror jeg faktisk, du sagde medium. Jeg laver en medium. Ja. Når jeg var færdig med dem, så kunne jeg jo ikke vente. Så skulle jeg i gang med et par mere. Og dem vil jeg så strikke størrelse small. Og så fandt jeg noget garn på lageret. Noget, jeg faktisk engang har lagt arm om. Vi var på... på Crea Weekend, sammen med tøserne, de andre strikketøser. Og så havde vi et pakkespil, hvor vi raflede, og vi havde været især pakker med, og jeg vandt ikke nogen. Og så var Helle fra Hellenit, fra de løse ender, Hellenit hedder hun, så sød og tage en af sine pakker, og det lignede sådan en baby, der var pakket ind. Det var en stor, tyk pakke, det er lige for sådan en baby i svøb. Så hun tilbød, at vi kunne lægge arm om en af hendes pakker, og... Den vandt jeg så, og det viser sig, hvad det her garn. Og det kommer fra Uldcentrum, og jeg kan ikke huske, hvad det hedder, og det er kæmpe tykt. Og der var 4 nøgler, og jeg har brugt 2 nøgler til et par her. Og så har jeg lavet flætningen med Latvian braid. Ja. Med hvad hedder det, Lobien, Alafos Lobien heroppe. Der havde jeg jo ikke garn til over, så kunne jeg lige skal putte det ind i flætningen. Men de blev meget mindre. Den var strikken så til small, og på pind 6 stadigvæk. Men fordi garnet er så tykt,
så bliver der altså også mindre plads inde i sokken, fordi faktisk er den kun et lille bit stykke kortere end den anden, og et lille bitte smule smallere. Men den er meget mindre, når man skal have den på. Den her, den passer mig perfekt, og den her, den vil passe de store børnebørn. Og det er, gør ikke noget, fordi... Måske skal jeg lige prøve den. Ja, måske skal du lige prøve den. Fordi det her, det er nemlig til gæstekurven. Min gæstekurve, den er lidt for stor til dig. Ja. Du kan måske godt nøje. Ja, ja. Længden vælger man længden jo selv. Længden men den er også... kan jeg få ben helt? Ja, den er også lidt bred. Den er lidt... Ja. Men det siger, at jeg kan godt få benene i den der. Den skal bare være lidt længere til mig. Så skal du bare strikke en small, og så med lidt længere fod. Ja. Og den ryger ned i min gæstekurv, som faktisk er en barnevogn. Nå, så kan jeg da lige beholde den. Det kan du da. Det er så dejligt. Og jeg fryser i hvert fald ikke, når man har dem på. Dem det er dejligt at give en gave, som man selv får glæde af. Ikke? Jo, ja. Så dem her, de ryger ned i min barnevogn, som jeg har købt i England en gang. Det var sådan noget... Nå ja, det er brugskunstforretning, vi var inde i, og så købte jeg sådan en lille brun barnevogn med metal og jern. Og købte den i England? Ja, den og bragt med. Faktisk, vi var i England med båden der til julefrokost. Nej, er det rigtigt? Mm. Så det er ned i kurven med i vognen. Jeg har flere færdige projekter. Har du nogen? For du har også færdige. Skal tage det? Op, holde, tage. Vi kan godt tage mit færdige projekt, som har varet i næsten 3 måneder. Og nu er det færdigt. Ja, altså, det er... Da. Simpelthen alt beundring ved, at du har været så standhaftig. Det er færdigt. Du har fået sådan en lille fin hæklet kant rundt om. Syet sammen i alle de der firkanter, der har siddet syet sammen, ikke? Og det var altså ikke bare lige, fordi det skal jo passe helt perfekt i... De der huller der. Og det har jeg gjort så godt, jeg kan, og jeg synes, det er blevet rigtig og fint. Og de der hjørner, ja. Det er så fint. Der fordi er... det er ikke nogen med, så skal du sy dem sammen, men du skal også sørge for, at de har lige meget. Mm-hmm. Og det kan godt være lidt svært. Ja, men det klarer min søster, for hun er perfektionist til fingerspidserne, og der er ingen slinger i værts, når hun skal lave noget. Hvis jeg nu skruller lidt tilbage, så kan I se, at der faktisk også er et mønster i. Det er det samme, der også. Så er det nærmest helt holografisk, lige når man bliver suget. Det er det nemlig. Ja. Og så er det fra gulvet og herop til. Og jeg kan jo så sige, at jeg har siddet og brugt det lidt, mens jeg har syet det sammen med hækle, fordi der ligger det jo varme. Det gør man jo, når man laver den saksomsæde, ligger det jo varme og godt så, på. Jubi! Det må han da blive glad for, Philip. Det tror jeg, han bliver glad for, ja. Og Luther... Tagrørsfarve. Ja, ja, det er jo næsten det er strømpegarnet. Der kan jo være nogen med her, som ikke har været med før, så det... Jeg strikkede de XXL Tracking strømpegarn. Hæklede det. Jeg har altid strikket. Undtagen de sidste 3 måneder, der har du hæklet. Der er hæklet. Ej, og strikket lidt imellem, men det har mest været hækling. Og så forinden har jeg jo så farvet det. I tagrør. I alle mulige nuancer af første og andet bad. Og flere farvninger. Hentet det ene og det andet sted. Altså tagrøret hentet det ene og det andet sted. Så det er jo sjovt, at et materiale kan give alle de nuancer af grøn. Ja, det er helt vildt. Nogle af dem er næsten gullige, ikke? Jo. Det er det. Så, ja. Det er så fint. Ja. Nu må vi se, og han bliver glad for det. Den kommer i næste weekend. Det passer så perfekt, jeg lige kunne nu. Du er lidt færdig. Ja, jeg gik jo i gang med mit tæt, fordi du gik i gang med dit. Ja. Det kan vi så lige snakke om nu. Ja. For i dag skal der lige op til revision det her. Jeg startede jo det her for 3 år siden. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor enden er. Det er jo lige meget, for jeg skal have pillet det med. Så det er lige meget, hvor enden er. Jeg startede jo det her bedstemors firkant tingest for 3 år siden. Og fandt ud af, at jeg gider ikke at hækle i 3 måneder eller mere. Så det var i øvrigt vrangen igen, fordi den anden side er pænere. Jeg synes heller ikke, den var så pæn i min side, så tænkte jeg, hvorfor er den ikke det? Det er fordi, det var vrangen. Det er det retten. Og så fandt jeg på, at jeg ville samle masker op, og så strikke rundt med lave en kerne. Men den, kan I se, den vulker?
Den bliver simpelthen... Det gør den. Den vulker, og den vulker endda en del, og det bliver værre og værre, jo længere kommer op af. Ja, for så får den plads til at brede sig ud. Og her der har jeg bare kørt med samlefarven. Den har jeg lige kørt, og så har jeg et par nøgler mere af det. Og så har jeg bare taget alle mulige rester og kørt ind i en stribe, så vil jeg slutte af med grå igen. Men nu bliver det her, som har taget mange, mange aftener at strikke. Ja. Men heller det... Nu bliver det pillet op, ja. Og så tager jeg min strikmaskine. Og så finder jeg et eller andet ribmønster. Og så laver jeg nogle lange bag. Jeg skal bruge 30 cm rundt om hele baduljen, for at få en størrelse, jeg vil have. Så laver jeg nogle lange baner af 30 cm, og syr dem på mit tæppe. Og så simpelthen laver en bane på 30 cm, strikker så langt tæppet er, syr den på, strikker i den anden side, så langt tæppet er, og så tager jeg bunden, og simpelthen går på tværs, og laver ligesom i, kan gå ud over. Cabin lock. Ja, cabin lock-agtigt. Ja. Fordi, jeg gider ikke at lave hjørner. Nu skal det bare være færdigt, og det skal bare du, ikke? Og så må det vil jeg også gøre. Så kan jeg jo ikke lave det system med lidt grå og masser af farver og lidt grå. Så bliver jeg nødt til bare at køre derudad med. En farve indtil der ikke er mere, og så en farve til der ikke er mere. Ja, og her der er en farve. Hvis jeg har sådan en lille kugle her, dem har jeg jo mange af, ikke? Jo. Den når jo dårlig en omgang. Nej, nej, men den vil jo kunne give et lille strip ude i... Yder mere skidt, og så også det, jeg bestemte mig for at bruge magiske knuder, som gik op. Når der var gået et stykke tid, så lige pludselig var de gået op, og så måtte jeg hen og sy det til at binde nogle ekstra knuder, og ej, det går simpelthen ikke. Det er simpelthen en om, og den kan blive lavet om. Så skidt nu være med, om jeg skulle tabe en pind eller to, for det skal jeg lige lave. Ja. Og hvornår det bliver, det ved jeg ikke, for det er ikke lige det, jeg har lyst til lige nu. Så overtog jeg lige din Men jeg skulle også bare vise mit tæppe. Skærmtid. Så der har jeg jo gjort. Det er det færdige, du har. Det er det færdige, jeg har, ja. Så går vi videre med mit det færdige, da. Ja. Vi har jo sat gang i en knitalong. Vi har sat gang i to, faktisk. Og der er der en, der har meldt sig til at strikke The Shift. Min er blevet færdig. Og er blevet blokket. Og den så... Jeg holdt den op, og den bliver for lille. Den bliver simpelthen for lille. Men jeg har blokket nu til 73 cm, hvor opskriften siger 66. Ja. Og så er der lidt med den ene side lidt længere end den anden, men det har jeg fusket, så ingen kan se det. Og det ser det også ud til, de andre blokker. Mm. Ja, jamen det ser nemlig, når man går ind på deres projekt, så kan man se, når de lægger dem, at de er sådan... Ja. Det er ikke helt lige langt, men jeg tror også, der er noget med at gøre, at den, når man vender i den ene ende, og man vender i den anden ende, ved I godt, det kan godt være, at mit strik bliver løsere i den, kan godt blive løsere i den ene side end den anden, og det betyder altså også noget, ikke? Jeg synes jo så, at blokken, de var lige lange, indtil jeg opdagede hestetømmen, som går hele vejen rundt om kanten her. Den starter altså først hernede, så jeg faktisk hører det her stykke med til siden. Men det er om i nakken, og der er ingen, der ser det. Lige præcis. Der er ingen, der vil se det der. Lisa havde ikke opdaget det, jeg skulle fortælle hende. Det sidder jo bare der i en klump, så sådan ser det ud. Ja, og det er så fint. Og jeg troede jo, det var kæmpestort, fordi når man ser, de holder... Nej. Og så holder de det også frem for sig, ikke? Eller, jo, så jeg troede, det var sådan kæmpestort, der sad sådan her. Men det er altså bare en hals. Det er bare perfekt størrelse. Den er en fin størrelse. Ja. Og så kan man jo ligesom selv vælge, hvad for nogle farver, man vil trække frem og vise mest, ikke? Men den blev færdig i går, syet sammen i formiddags. Samtidig med, at jeg lige skulle hæfte på den der. Sådan. Og så, så den er jeg egentlig meget tilfreds med. Det kan du også være. Jeg har brugt tre farver, og jeg har brugt håndspunden garn. Jeg kan også lige prøve at holde det lidt tættere på. Jeg har brugt håndspunden garn. Og mønstret er jo det samme, der gentager sig hele vejen op. Du har... 40 rækker mønster, som jeg husker det, som bliver gensaget, og mange af de 40 er altså ens. Altså det er ikke, altså lige så snart du har lavet mønstret en gang, så kan du det. Altså der er slet ikke noget. Men det der er jo ikke med til det der, for eksempel. Nej, det der, det er de 20 rækker, og det der er de andre 20 rækker. Nå, okay. Ja. Mm. Så er det simpelthen farven, der gør. Og så skifter du farve, så laver du det samme igen. Og så skifter du farve og laver det samme igen. Ja. Og jeg har så... På originalen, der ville der blive en rigtig bred farve. Man kan sige, på ingen tidspunkt har du den der som baggrund. Ja. Nej, det vil jeg ikke have. Nej, okay, så det er et valg, du har gjort, ja.
Der skulle den vist have været nede i enden. Men der havde jeg valgt at skifte her, fordi der, den her nærmest var blevet dobbelt så bred, som man følger mønstret. Ja, og det kan jeg også se på nogle af dem, de har en meget stor, og det vil jeg ikke have, så tog jeg bare den første igen. Og det kan man altså... Ja, ja, det kan man, det er jo ligegyldigt. Ej, her har jeg også gjort noget, der er hestetømt også, er der syet det fuldstændig skævt sammen. Nej, den er god nok. Det har jeg. Nå. Der er ingen, der kan se det. Det men det har jeg. Jeg har syet det skævt sammen. Og, men hvis det stykke skal med, så vil det passe med det der, så er der alligevel ingen problemer. Jeg har ligesom, han været lidt smallere i kanten op foran. Så har han været de der 66, der skulle. Og så har han været 3 centimeter. Ja. Det er lidt skævt syet sammen. Ingen kan se det. I må godt få lov at kigge. Ja, det synes jeg. Men lur mig, der er ingen, der opdager det. Ah. Og så er det ikke, når der sidder sammen krøllet i nakken. De 3 farver, jeg har brugt, de ser sådan her ud. Og jeg tænkte, yes, nu kan jeg endelig få brugt noget af mit håndspunde, som jeg kun har et enkelt nøgelag og sådan, ikke? Mm. Så jeg har en grøn og blå, eller den er faktisk, jeg kalder den 6 shades of green, så det må være 6 grønne farver, jeg har brugt. Jeg synes bare, der er både lilla og alt muligt, ikke? Ja. Men den hedder 6 shades of green. Og den er en superwash merino. Denne her er bare purple, og det er sådan, skulle have været ens farvet, eller er i hvert fald ploppet i, og det er den ikke. Den chancerer jo. Også en superwash merino. Det var faktisk før, jeg vidste, at jeg ikke lavede superwash. Men prøv lige at mærke forskellen på den der, og den der, hvor hård den er, og hvor blød den her er. Og du kunne også mærke det på bøjne, som er elasticiteten i garnet. Det hedder her på vores podcast, det hedder bøjne. Den her føles lidt som ligesom, lidt bomuld. Den føles faktisk lidt polvårsagtig. Men der står der superwash merino, så det går ud fra, at det er. Og den her virker bare helt død i det i forhold til. Ja. Som også er en superwash merino. Og de er spundet i henholdsvis 1911 og 1912, så jeg har været langt nede i lageret. Tag lige frem med nostalgi i den der. Denne her står der, at det er BFL farvet på krab. Og jeg vil sige, at den er mere pink-agtig, end den er orange-agtig. Det kan godt være, den ser orange ud der, men den har altså noget henover det pinke. Og derfor tvivler jeg på... Jeg vil overhovedet ikke sige orange-agtig. Nej, og i forhold til det andet krab, vi har lavet, som er orange eller bliver rødt, så tænker jeg, kan jeg vidste, om det i virkeligheden er cochenille, som er måske mere lilla-agtigt. Det er i hvert fald plantefarvet, og jeg kan ikke huske det mere, men jeg er nogenlunde sikker på, at det er noget, jeg har lavet nede hos Karin Lov, allerførste gang jeg plantefarvede. Ja. Og da der står krab, så må jeg sige, at det er krab, fordi jeg kan jo ikke modbevise. Og det er også lidt hårdt i det. Men det synes jeg, de plantefarvede garner bliver. Og det må være aluen, der går ind og påvirker fiberne. Fordi det var jeg synes, det, vi snakker om med mit tæppe også. At det er lidt hårdt i det. Men nu er det vasket, og det er da dejligt blødt. Mm. Altså, der er der ikke noget der. Så skal jeg fortælle jer, hvor meget jeg havde her. For det har jeg nemlig skrevet ned. For jeg tænkte, nu stadsbuster. Best. Er den 6 shades of green, der havde jeg 93 gram, og jeg har 37 tilbage. Det vil sige, at jeg har brugt 56 gram af den og 173 meter. Jeg har et øvrigt et nøgle til, der ligger herovre bagved. Så rigelig er den til en til. Jeg skulle til at sige det lige før, du kan lave en til. Ja. Purple, der havde jeg 75 gram. Nu har jeg 34 tilbage. Det vil sige, at jeg har brugt 44 gram og 139 meter. Det er jo ikke meget, vel? Nej. Der er ikke til en til. Nej. Men man kan jo virkelig sætte alle de farver ind, man vil, og bruge én bundfarve, og man kan gøre... Du kan bare altså, spille simpelthen et andet farve. Man kan køre 2 farver hele vejen igennem. Lisa, hun siger, hun har ikke så meget til alt det her farve. Halløj. Hun kunne godt tænke sig at lave en, der var lidt mere ensfarvet, ikke meleret garn, og, altså ensfarvet garn, og så... 2 eller 3 farver. Mere ro på, men man kan sagtens lave den 2 farver, for man kan bare holde samme bundfarve, og så bare køre alle slipmaskerne. Ja. Skiftevis bundfarven sort og sort. Der hvor bundfarven er, det er jo bare en ret og en brang pinde, ikke? Og så de andre, det er jo slipmasker, du trækker op. Ja. Med farven, du kører i, ikke? Og den her, den har jeg brugt 22 gram af 82 meter. Og hvor mange meter giver det i alt? Det er for at vise, hvor små portioner, I kan komme afsted med og strikke det. 14, 15,
15, 16, 17, 18, 19, 294. Kan det passe? 200, det må være 394, nej, ikke? Jo. Ja, 300, 400 meter. Det tror jeg så ikke engang, det er. 14, 1, 8, 8, 16, 19, 4, 9, 300 og 4, 9. 350 gram, der han har brugt. Meter, ikke gram, ikke gram. Nej, 394. Jo, 394. Det vil sige 400 meter garn. Okay, det synes faktisk, at 400 gør sådan her, vil jeg sige. Jo, det gør det også. 200, ikke mere end 200. Og de her garner, de løber 368, 338, 311. Et sted i 300 et eller andet. Ja. Og opskriften siger, at man skal strikke på pin 3,5. Nej, 3,75. Og jeg har ikke sådan nogle mellemnummer. Det er, jeg har kun halv og hele. Så jeg skulle vælge, om jeg ville strikke den på en 3,5 eller en 4. Så valgte jeg at strikke den på en 3'er, en 3,5. Og det var rigtig ked af undervejs, for jeg synes, det blev for fast. Men nu hvor den er blevet vasket og blokket, så er jeg faktisk rigtig glad for det. Mm. Fordi den er perfekt. Ja, den er så fin. Og blød. Og den var stiv. Mm. Altså, da jeg strikkede den, var den fast og stiv. Og den er god. Så hvis I ligger ind med sådan, altså der hvor jeg har brugt mest, har brugt 173 meter, og det er kun fordi, jeg har valgt at bruge mere af den her, og mindre af den her, fordi jeg synes, jeg ikke vil have så meget pink med. Så cirka 1,5 meter af hver slags, så er man godt hjulpet. Mm. Så lidt skal der altså til for at lave den, så jeg synes, I skal hoppe med mig vores knitalong, som hedder Shift, og det er et mønster af Andrea Mauri. Og den kan købes på Ravelry. Og sådan en halsklud her kan vi alle sammen bruge. Ellers så kender vi nogen, der kan. Så, og den er jo rimelig hurtigt strikket, så det er snap lille julegave idé måske. Mm. Ja. Så kan den være med i to kaler. Nej, for vi har ikke julegaver med i julegaven. Nej, det har vi ikke. Det har vi ikke. Nej, så kan man jo putte alt muligt. Ja, det er rigtigt, det har vi ikke. Så det har vi ikke. Vi har ikke julegaver med. Vi har julerelaterede ting. Ja, det er rigtigt. Den anden knitalong, vi har kørende, det er så juleting. Det er juleting. Uden julegaver. Ja, der er nogle af de andre, som ja, kører julekald, som har julegaver med. Det har vi ikke. Vi kan lave nisser og... Vi er noget for os selv. Ja, vi er noget for os selv. Vi kan lave nisser og handsker, nisser og engle og... nissehuer og... Julemuske, jeg laver. Altså, hvis man strikker julevanter... Med julemotiver. Ja. Så må man vel også putte det med, ikke? Det tænker jeg da. Ja. Altså alt, hvad som har noget med jul at gøre som sådan. Ja. Hvad skulle du lave? Julemus. Ja. Hæklede. Så jeg kører lige lidt strik her indimellem. Du er ikke normal, Lise. Jamen, du må jo kunne lide det. Jeg kan godt lide det færdige resultat. Ja, det kan jeg også godt lide. Jeg i hvert fald godt lide dem, jeg fik af dig. Jeg er ikke så vild med at hækle, men jeg synes, det bliver nogle så gode. Så gør du, at det også for bare så meget, for en ikke så godt kan lide det, synes jeg. Ja, det er godt nok. Ja, så har jeg en færdig ting til. Det går så jækler. Jeg har blevet færdig med min yndling. Den viste jeg jo sidste gang, jeg havde samlet værmer og sådan noget. Og den er simpelthen, hvis du lige vil tage den. Den ser lille ud på skærmen. Den er blå. Den er denimblå, lys denimblå, vil jeg kalde den. Ved du ikke det? Jo. Den ser heller ikke lille ud her, men det gør den på skærmen. Med et lille hulmønster ned foran. Jeg har valgt, der er tryklås i mønsteret. Jeg har valgt ikke at gøre det. Der er hulmønster ned langs forkanterne, og der er hulmønster i siden her. Og det er sådan Ravland. Og nogle fine, fine Ravland indtagninger, som er lidt overdrevet, altså fremhævet. Ja. Ikke overdrevet, det er ikke overdrevet. Jamen, jeg synes, det er rigtig pænt, faktisk. Ja, det ser så flot ud. Det er en god, fin detalje. Lavet som en grov... Ja. Næh, jo. En hentemaske. Ja, men du trækker den hen over. Ja. Så den rigtig er fremhævet, og jeg har simpelthen valgt ikke at sætte knapper i. Der er meningen, at der skal tryklås i. Man vil også kunne vælge at sætte en lynlås i, tænker jeg. Man kan også tage en af de der... Ja, man kan tage en af sine... brosjer, eller hvad det alle hedder. De der fine brosjer, vi har, vi ikke ved, hvor er.
Jeg foreløbig sætter ingen tryklås i, for jeg tænker, at jeg vil prøve den sådan her, og får jeg lyst til tryklås, så er det, jeg gør. Ja. Men foreløbig, jeg har ikke haft den på endnu. Og den har ligget blød, og den har ikke ligget blød i 24 timer, fordi... Ej, tålmodighed. Det rækker min tålmodighed ikke til, men jeg synes, den har lukket meget godt til alligevel. Jeg synes, det ser fint ud. Det ser rigtig fint ud. Der er ikke noget at komme efter det. Dejligt blød også, ikke? Men dejligt blød og let i det. Ja. Hvad var der? Der var 115 på hver kegle. Det kan jeg huske. Og der er gået 3 til. Jeg har en ganske lidt tilbage. Jeg har forlænget den lidt i kroppen. Jeg gjorde det, jeg strikkede ærmerne først, og så lod jeg kroppen hvile, efter jeg havde samlet den, for jeg skulle se, hvor langt jeg kunne strikke den. Og jeg har ganske lidt tilbage. Altså, jeg kunne måske godt have lavet en centimeter mere eller to, men for at være sikker på at være færdig, så stoppede jeg der. Jeg har forlænget en lille bitte smule i forhold til, hvad jeg har nok forlænget med cirka rigtig. Har du prøvet den på? Jeg har ikke prøvet den på. Nej. Skal jeg gøre det? Synes jeg da. Jamen, tænk, hvis jeg ikke kan passe, er det så ikke pinligt? Jamen, det bliver da ikke mindre pinligt, fordi... Jo, mindre, så der siger, er nogen, der kan se, så kan jeg bare lade sig om, jeg kan passe. Nej, hold nu op, sådan her. Ej, vi er altså ikke det. Det sådan er vi ikke vores sådan, familie. Vi er lært op til at være. Nej, det er vi. Sådan er vi jo heller ikke. Det ved I jo godt, jeg sidder her og fremhæver alle mine fejl og mangler, og ikke alle sammen. Der er nogen, jeg holder for mig selv. Dut. Jeg finder det. Perfekt. Skal lige trække den lidt op. Ja. Det er jo det, når man har sådan en... Det lagde jeg mærke til, den jeg havde på i går. T-shirt inden, og så hænger det jo i ærmerne. Den passer så perfekt. Den er jo godt fint. Lige i kanten der. Det lagde jeg mærke til, den jeg havde på sidste gang. Kom lige herover, ven. Drej dig. Hvor vil du have mig hen? Det er fordi, det der... Ærmen, ja, det er fordi, man har... Altså, den skal ikke helt derfrem. Så trækker du den derfrem. Det vil jeg have. Sådan. Der. Så stanser den ud. Den er så fin. Så kan jeg godt glæde mig til at strikke den. Du kan godt glæde dig til at strikke den. Der er ikke noget vej med den, og den kan også godt, altså... Ja, ja. Altså, det havde da været klart, og ville det også have gjort uden at have... Ja, ja. Altså, uden at hive den over, ja. Det kan du sagtens, ja. Sagtens lukke den. Eller jeg kan sagtens lukke den. Ja, fin. Så den er fin. Og jeg synes jo, alle modeller i vore dage, de er kort i det. Men det er jo moden nu. Det er moden, ja. Det skal være korte. Den, du havde på nu her, hvad var det efter? Du den er, også, den er jo så flere år gammel. Jamen, det kan du godt sige, hvad det er. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Nå. Fordi den det er jo en meget cropped den, som de kalder det. Den hedder Susu, eller sådan noget. Susu, eller... Altså, første gang, jeg hørte en cropped model, så tænkte jeg, det er sådan en, der sidder tæt. Nej, det er det så ikke. Nej, det er bare en kort. Det betyder jo en kort en. Ja. Den er meget kort, og den er fortil. Kort fortil, altså, og langt bagtil. Ja. Sådan et stykke forskel. Du kan ikke huske. Og den har jeg altså haft i nogle år, men jeg er rigtig glad for den. Ja. Og den er faktisk rigtig pæn, så man har sådan en løshængende skjorte indenunder. Jeg har bare ikke så mange skjorter. Så den går godt op fortil, ja. Og så ja. Går den ned bagtil. Det er rigtig fint. Det er en rigtig fin model. Den kan finde på min Ravelry projekter. Og jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er Susu eller Susu eller... Tutu eller et eller andet stil. Jeg kan heller ikke huske, om den har lavet. Ja, det kan der gøre. Og nu kan jeg ikke finde på mere siger den. Alligevel. Nå. Der er også snoninger ned foran og bagpå. Og... Ja. Og hjemmespind. Ja. Og den har jo været nævnt før i podcasten mange gange. Ja, og jeg, der kommer nogle jeg kan ikke, der sker jo så mange ting, så jeg kan ikke huske dem alle sammen. Nej. Nogen kan man bare huske, hvad er, og nogen kan man ikke lige huske, og det her kan jeg heller ikke lige huske. Så kunne jeg jo lige sige, hvad jeg er på. Ja. Jeg har nemlig... Du skal også op, ja. Så det er jo rent gymnastik-team, det her. Okay. Det har vippet sig lidt, kan jeg se. Jeg ved ikke, om det er mig, der har gjort det. Det gør ikke noget. Skal jeg vippe den lidt tilbage? En Sanne Fjerland, endnu en Sanne Fjerland model. Og det kan godt se, det ser lidt tumlet ud, der er sort. Du har armsved. Nej, det er fordi, jeg har en sort ja, undertrøje. Ja, du har da en mere sort nøgen. Det er altså ikke. Man kan jo ikke undgå at kigge igennem hullet. Jeg synes, den sidder meget godt, uden at være for løs eller for stram. Eller. Ja. Og hvor tit har du haft den på lige? Og den har jeg... Den er blevet, jeg har begyndt at gå med den, jeg blev rigtig glad for. Det første gang har du på. Altså Lisa, hun må være så glad for at være kommet med på den her podcast. Jeg er nødt til, fordi... jeg kommer ned, jeg skal have ned og podcast, eller vi skal podcast, kan til. Ind i skabet finde, så prøver jeg, så prøver jeg så. Den der kan jeg godt få ud af på.
Jeg får det for varmt. Med de der lukkede... Jeg kender ingen mennesker, der strikker så meget, som du gør, og så ikke går med det. Det gør jeg virkelig. Jamen, jeg har også noget, jeg går med. Altså, kjolerne. Ja. En kjole, der jeg kunne lige... lukke den op. Ja. Også selvom du kun har en top på. Jeg kunne godt lukke den op, og det er jo det, jeg kan, det er derfor, jeg bedst kan lide de der... Men jeg falder for de andre modeller også, jo, ikke? Ja. Ja. Så. Og vi skal ikke være udenfor hele tiden. Så der, altså, det der med, godt vi ikke er sådan nogen, der... Vi kan jo godt lide at strikke på små pinde begge to, ikke? Jo. Hvis nu er sådan nogen, der kun kunne lide at strikke på tyk pinde, så ville det også være tyk garn, så ville vi simpelthen kunne gå med det, vi strikkede, fordi det ville være for varmt. Mm. Så jeg kan jo godt lide noget, der kan... Altså, jeg går i strik stort set hver dag. Og det skal helst ikke være tykkere end det, jeg har på her. Du rettede den da, ikke? Jo, jeg gjorde. Og så vil det bare ikke. Nej, den vil ikke. Hvis vi hælder lidt, så er det bare modsat. Ja. Ja. Så tynd strik på pinde. 3, 3,5, 4. Men det her er jo ikke tyk strik. Nej, det er da også tynd strik. Det er jo... Ja. Så det kan ikke være tykkere end det. Så skal man ikke holde ud og have det på indendørs, vel? Eller jeg kan ikke. Nogen kan måske. Vi kan ikke. Jeg kan ikke. Sidste gang, der snakkede jeg om tænketanketasker. Og der er jeg nu født ud i livet. Jeg startede. Der gik ikke lang tid, Mark. Gik ikke lang tid, så havde jeg lavet en lille tænketanketaske. Jeg har vist den på Instagram. Med en lille dutti inden. Og med gule prikker indeni. Har du noget inden den? Ja. Nå, den. Og med gule blomster bagpå. Og så tænketanketaske. Det er altså... Hvis ikke jeg skal fedt stof det der. Hvis ikke jeg skal hen og lave alt muligt og gemme på et memory card, og så, hvis jeg bare skal lave de færdige bogstaver, så bliver det altså ikke bedre end det her i min maskine. Men man kan godt se der står ting i tanketaske. Ja. Det var min første. Så har jeg lavet en her, hvor det første T, det blev for, så skulle jeg hen og sætte det på bagefter, så det hopper lidt op i luften. Tingel tang, der hopper T'et. Det er lidt tinglet og tanglet. Og der har jeg fået to dutter i, og ikke at hvile her på albuerne. Og jeg har et andet blåt stof på indersiden, og jeg tager den ens farve. Og så fik den lige en bord her også. Tingeltangetaske. Dut. Så den sidste tingeltangetaske, der gik det helt galt med min skrift. Så der broderede jeg blomster henover for at kamuflere, hvor galt det gik med min skrift. Men der står også tingeltangetaske der. Og den er i grøn stof, med noget gult stribet indeni. Den er lidt mindre end de andre, fordi lynlåsen ikke var længere. Og så glemte jeg at sætte dutter i. Jeg tænker, det er svært at komme ned i den, ikke? Fordi den er jo. Så... Den er ikke så... Altså, de skal have den størrelse, ja, der. Ja, skal have lidt så... bredde for at komme ned og rode ned i dem, ikke? De her to er næsten lige store. Den ene er lidt større end den anden, men... Og det er lavet helt på slump, så man... Nej, man kan sige, at du kan have den til at lave noget saks og... Ja, den kan da sagtens bruges. Men den her er altså lige det stykke kortere. Så jeg kan ikke have... For eksempel min pindemåler, som er lang, men jeg har jo altså også mindre på pindemåler. Ja, ja. Så jeg kan sagtens lave en taske, der kan bruges i den størrelse her. Mm, ja. Og... tre styks. Ja. Hvad siger I så? Dygtig. Ja, dygtig. Ja, jeg har puttet lidt over i en af dem, der ligger noget. Armbånd og noget. Bare for sjov. Jeg spredte det for alle taskerne, så kunne jeg ikke finde, hvor jeg havde det, fordi jeg har jo ikke tredobbelt, firedobbelt af alting. Ja, det har jeg måske nok. Nå, det har du ikke. Jeg har ikke en nålehylster. Hvorfor har jeg så? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg har ikke en nålehylster, for eksempel. Nå. Det er kun et af. Har du fire af dem? Jeg har i hvert fald tre. Nå. Så kan man jo lave nålehylser af noget andet end det der, men jeg kan godt lide den der med magneten, hvor du skruer op. Ja, ja. Altså, der har jeg den der læbestift. Ja. Og så har jeg også sådan en, der skulle... Nej, jeg kan ikke huske. Jeg har i hvert fald tre. Altså, jeg kan sagtens lave et nålehylster. Ja. En af mine nålehylser, det er en gammel shampoo-bøtte fra noget reklame. Dufter så dejligt, hver gang jeg skal ned og have en nåle. Jeg skal have de duftende nåle. Det er sådan en lille bitte prøve der. Og det kan passe til. Så har jeg ikke lavet mere færdig. Nej. Var det ikke også meget? Det var så meget flot. Ja, det var så meget flot. På, jeg ved ikke, hvor mange dage. 14 dage. Er det 14 dages tid? Altså, nu skal du, må du ikke sige, det er 3 uger. Det må du gerne, hvis det er det. 27. oktober. Ja, det er 14 dage. Ja. Godt så. Jeg synes lige, vi har været her, men... Ja, det har du også været her i går. Ja, men... Og podcast, mener jeg.
Isa var her i går. For podcast. Vi har aftalt... Ej, det er ikke helt rigtigt, vel? Det er lidt rigtigt. Vi havde jo aftalt, at vi skulle podcast. Ja. Og vi havde ikke aftalt, at jeg skulle med dig ud og køre. Men det kom det til. Det endte med, at jeg skulle til Stoffers Deal, og så ringede du og spurgte, om vi skulle podcast, sagde, at vi skal lige til en kunde stof først. Tag med, og så gjorde hun det. Så gjorde du det, og så blev vi enige om, at når vi kom hjem, så ville vi podcaste. Men da vi kom hjem, så var det mørkt. Vi var sulten og tørst, vi havde hovedpine, og der var overhovedet ikke noget overskud. Hvad tog det en 4 timers tid at tage det ind og tilbage igen? 5. Jeg var færdig. Ja, nu har du lidt længere. Ja, men jeg tror faktisk for mig, der tog det 6 timer. Ja. Jeg var færdig. Jeg kunne slet ikke, men jeg ved ikke, lige snart vi landede derinde, havde jeg overhovedet pine, ikke? Jo. På vej hjem var jeg tørst, jeg troede simpelthen, det var vandmangel. Yeah. Og så kom jeg hjem, og så havde jeg været nede og købe pizza og cola lort i køleskabet. Så fik jeg pizza og cola, og så havde jeg det godt igen. Skal vi vise, hvad vi har? Jeg spiste rejste med, så det hjalp også. Ja. Det var så godt. Hvad vi har bedrevet ham, skal vi ikke lige vise den sidste trøje? Mangler vi noget? Jeg har min trøje, som jeg, som jeg har vist også mange gange, men... som nu jeg har begyndt at få ærme på. Blev så syet sammen på skuldrene, nu ryger det hele ned. Skidt med det. Nå, det er mig, der hænger fast i den. Sig dig fast. Den her Sanne Fjerland trøje. Det var ryggen. Og han hedder Mace. Haze. Haze? Hvad betyder Haze? Jeg tror bare, det er en navn. Nej, jeg tror, det betyder noget. Godt, det der har jeg slet ikke tænkt på at slå. Aner det ikke. Nå. Det er så noget her til. Og ærmet noget der til. Så regner jeg med, at det var ikke så lang tid, fordi nu når jeg er færdig med det tæppe der, så bliver der lidt mere striktid til det her. Ja, så ved jeg godt, så kommer der også julegaver, og der skal købes og pakkes. Men det kan jeg jo gerne lige have styr på inden december. Hæs. Dansk engelsk ordbog. Jeg samtykker. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg samtykker. Dis. Det betyder dis. Nå. Du strikker simpelthen. Jeg tager med en dis, tror jeg. Jeg synes simpelthen, den drejer sig hele tiden, den der. Gør den ikke? Ja. Det betyder dis. Jeg vil sidde og skubbe lidt. Nej, nu går det helt galt. Ja. Ja. Så har vi nået så langt, så nu skal vi... Nu er vi nået til. Nej, jeg er også i gang med noget, faktisk. Vi skal lige tage, hvad jeg er i gang med, så, ikke? Også. Og det er jeg egentlig ikke særlig stolt af at vise frem, fordi normalt så har jeg strikket på det her i nattens... Gangværende projekter. Ikke? Ja. Jeg har strikket på det her om aftenen, og jeg kan godt se, at det ikke var så jævnt. Og så fik jeg det med ud at køre i går, da vi skulle til Stoffestil. Det er totalt ujævnt. Men det var mit altid også på det. Og jeg har lige prøvet den på, og det ser altså fint ud. Ja, det var den der, du lavede der. Den, ja. Jeg håber, det retter sig lidt i vask. Det er Petit Knit Cumulus, som jeg har lavet næsten færdig. Jeg mangler lige et lille stykke. Jeg mangler et halvt ærme. Det andet ærme er færdig. I-kort kant i bunden, den triller lidt op. Det hjælper så nok ved vask. Og så mangler en i-kort-kant i halsen. Så det er simpelthen en cumulus. Og jeg kan ikke passe den. Mm. Så hvis det altså jævner sig lidt, så tænker jeg julegave i det. Men det skal altså rette sig noget, for jeg er tilfreds med at aflevere det der. Prøv at gå. Det gør det altså. Fordi det er jo, Mayflower Alpaca Royal, det er et udgået garn, som er 65% alpaca og 35% viskose. Så det skulle jo være et med godt fald i. Ja, og det er det da også. Ja. Så det er fint ud. Men jeg mangler ikke ret meget. Jeg er ret sikker på, at den nok bliver færdig i dag. Jeg er ret sikker på, at den nok bliver færdig. Det man skal aldrig love noget. Det er godt at være. Man skal ikke love noget. Nej, det skal man ikke. Og jeg gik jo gang med, at jeg havde pillet det der fra hvad hedder det, Bøvertun. Det var den, der var med, det gang, der var med i Bøvertun. Ja. Men jeg har kun brugt nye nøgler. Jeg har ikke brugt nogen af de strikkede, så det er ikke derfor, den er ujævn. Udelukkende brugt. Det skal nok blive godt. Udelukkende brugt de nye nøgler. Så nu har jeg stadigvæk alle de optrævlede nøgler.
Ja. Så. Og så har jeg jo til en blå bagefter, så det er den næste ting, der kommer pinde, det er en blå af dem her. Nå, en til. Ja, ja. Jeg har aldrig strikket noget petitligt. Nu skal der strikkes petitligt. Kumulus. Si. Er det i samme garn så også? Det er samme garn, bare den anden farve fra. Jamen, nå, ja. Fra. Den er sådan blålig, eller meget mørkeblå. Ja. Ikke blålig, meget mørkeblå. Ja. Det var også pænt til sådan en enkelt klassisk bluse. Det er stemt. Ja. I virkeligheden kan jeg bedre lide trøjer, der har lidt mere et eller andet, end bare glat. Og. Ja. Altså, den enkelthed, det er, det er måske for enkelt til mig, men det er jo pænt. Altså, jo, det er jo også pænt, andre mennesker har det på. Det er anvendeligt, ja. Så, men i virkeligheden kan jeg jo bedre lige at lave noget, der er lidt mere i. Men sådan er det jo. Nu gør jeg det her, og det er også fint. Ja. Ja. Og så skal jeg øve at strikke strømper til Allan, fordi hans strømpebeholdning er i en sørgelig forfatning. Det kan du ikke have hængende. Hvilket han ikke undlader at nævne i ny og næ. Jeg kan godt forstå, at han gerne vil have nogle nye, for når man har vendet sig til at gå i sådan nogle hjemmestrikke. Så. Skal ikke lige gå ned og hente noget kaffe til os? Vil det ikke være dejligt? Kan vi lige holde en kort skal vi holde pause, eller kan du? Ja. Vi har fået kaffe i koppen, så er vi klar til at fortsætte. Du strikker på noget? Jeg strikker på en Colored Pixie hue. Det var lige tidligt nok, vi begyndte. Sådan der ser man. Så når de får den på, så trækker den også den der op, og det er der, det trækker ud. Sidder super godt. Der er mange, der laver dem i hvert fald. Ja. Og jeg har det til mit barnbarn, og hun hende har jeg lige strikket en til, men mor, hun vil hellere have den i den her farve. Lån to. Så får mor om to. Ja. Og det har hun, og hun har jeg også allerede, fordi det begyndte at bruge den anden, så det er godt nok. Ja. Ja. Så det var hurtigt overstået. Mm. Og hvad strikker du den i? Dobbeltgarn eller den strikker jeg i dobbelt drops baby merino. Så var det, jeg viste sidste gang. Jeg kan ikke huske. Nej. Det ved vi jo alle. Men det gør jeg. Ja. Og mere er der ikke rigtigt at sige om det. Nej. Så har vi gået, så har vi løbet tør for samtaleemner. Nej, fordi nu har vi været i stof og stil. Nå ja. Ja. Jeg blev hentet her af Lisa, og vi kørte til stof og stil, og jeg havde ondt i hovedet, og der var meget galt. Og jeg skulle ikke have noget, men jeg kunne da altid køre med, når vi skulle podcast bag sig. Ingenting skulle jeg have. Siger jeg bare. Ja. Så det fik jeg alligevel. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg køber stof, for jeg bruger det ikke. Jeg bruger smartstumper til. Jeg vil sige noget, men nu skal jeg jo holde. Jeg bruger smartstumper, ikke? Jeg bruger sgu ikke noget. Eller jeg bruger sørme ikke noget. Undskyld mit franske igen. Starter du ud, eller starter jeg ud? Det gør du. Nå. Næsten det første, vi ser, den kommer ind. Nu hænger den fast i posen. Og en syd gris, der stod. Som udstilling. Nej, det må vi have. Og der gik et stykke tid. Så går vi rundt i butikken. Og lige pludselig ser jeg et stykke stof, og siger, det er det grisestof. Og så købte hun 27 meter af det, så nu får det hele familien grisestof. Det lå over i restekurven. Jeg bliver nødt til at holde det hen for at se farven, for før så det brunt ud. Det er, jeg synes, det er fine julefarver. Og træk det lidt tilbage. Og så, en, jamen, så bliver den brun. Ja, men så har det set farven jo. 2,5 meter er det. Koster 104 kroner. Men prøv at se, det ser ud som om, at den bruger ret meget stof alligevel. Det er den lille. Har du ikke været se, hvor meget den bruger? Der står der ikke noget. Ja, så skal du hive den ud. Jo, det skal der da stå. Det gør der, det gør der helt sikkert. Nå, men der er i hvert fald 2,5 meter, så der kan i hvert fald godt blive 2 grise. Nå, det er også ligegyldigt i den her sammenhæng. Ja. Eller mere. Det er lidt ligegyldigt i den to her sammenhæng. 2 grise? Ja. Ja, der kan der blive mere. Meget mere. Fordi der står ikke nogen, her står der jo bare 140, og det må være bredden, ikke? Formodentlig. Okay, jeg kigger, nu skal vi have løst mysteriet. Ja, fordi
Og så står der ikke nogen bål på den anden side. Det plejer der jo at være på. Nummer A og nummer den lille. Den lille, det er B. 55 cm. Ved 1,10. Eller 1,40. Ja. 55 cm. Så der kan blive til 5 gris. Ja. Og nu ved jeg ikke, hvor bredt det er. Og står det der ikke? Det er jo ligegyldigt. Det er ved 1,10 eller 1,80. Men hvorfor det står det ikke? Hvor det står her? 135. Så der kan blive 5 grise ud af det her. Og så en grøn sløjfe for maven på den. Ja, eller en guld eller en sort. Jeg synes, det var rigtig fint, den farve der. Ja. Og der blev vi enige om, at det skal vi lave grise. Ja. Så det må godt være, hun siger, at det er hende, der har købt det. Det er også hende, der betalte det, men jeg skal have halvdelen. Det kan godt være, at hun siger, at det er hende, der har købt det, og det er det. Og det er det, der betalte det. Og det er det. Men vi aftalte det. Ja, vi aftalte, at vi deler. Vi aftalte, at vi deler, ja. Det var det, vi aftalte. Det var vi nemlig. Ja. Og hvad koster modellen? Kan du huske det? Det aner jeg ikke. Ja, 22 kroner eller sådan. Det ved jeg ikke lige meget. Den anden model. Det er fint. Du må gerne få en gris. Det er sgu godt klare. Ej, undskyld. Så siger Lisa, nu kan du lige smutte hjem, og så kan du lige lave en prototype, vi kan vise frem. Ja, og har hun gjort det? Jamen, jeg havde jo fået nye negleting, så jeg skulle lige lave negle. Og så nåede vi hen under aften. Og så vil jeg lige gå ind og lave mønstre. Så har jeg ikke nogen mønsterpapir. Hvor gjorde jeg det? Har du taget mønsterpapir med? Det har jeg til. Det står nede i gangen. Og eftersom delene er tegnet op oven i hinanden, så kunne jeg jo ikke bare klippe dem ud. Nej, det kunne du ikke. Så der var ikke nogen noget griseri i går aftes. Nå, som man siger. Ellers havde der været en gris. Ja. Nå. Jamen, så skulle jeg sidde hele natten. Det kunne jeg heller ikke kunne forestille mig, at du ikke ville have gjort af. Lavet det. Så kan jeg mønstre mere. Nummer 2345. Det kan jeg godt gå op og bytte, fordi det er fuldstændig det samme, som jeg købte sidste gang, jeg var derinde. Ja. Og så sagde jeg, jeg kunne også tænke mig at lave en. Du vil lave den ene. Lidt forskellige kjole, vi vil lave. Men det var for samme grundstof. Så jeg ved sgu ikke, om det er den. Jeg ved ikke, om det er den, jeg har derhjemme. Ah, det er det nok ikke. Og så købte jeg den. Og hvad havde jeg derhjemme? Så vi har simpelthen 4 mønstre af samme slags nu. Men jeg havde spurgt hende ad, hvis jeg havde den derhjemme, for jeg var lidt tvivl om, det var den samme model, om den så kunne byttes. Jamen, det kunne den godt. Bare inden for 14 dage. Så. Fire mønstre af samme slags, det må jo så være rigeligt. Godt gjort. Jeg købte jo så også stof til at sy en kjole af, når nu jeg skulle have kjolemønstre. Og de hang jo syet op derinde, måske ikke den samme kjolemodel, jo den her var den samme, men så kunne man se stoffet, og man kunne se, og der er ikke lige regnet ud. Ja, det er altså dejligt, at der hænger nogle modeller, også fordi man kan se, selvom man måske ikke lige skal bruge modellen, så kan det være, at man får et bedre billede af stoffet. Kan man se, hvordan stoffet falder? Og, der altså, og de går også, dem der går, damerne der går rundt, de går jo rundt i kjoler i deres modeller og deres stoffer også. Mm. Jeg købte 3 meter den her. Det er ikke sikkert, at jeg skal bruge mere end 2,5, men jeg vil ikke risikere at skulle have for lidt. Nej, og jeg købte kun 2,5, så nu må vi se. Jamen, din skal også være mindre end min, så. Og den hang der nemlig syet op, og jeg synes, det var så fint. Og nu bliver det smidt hen. Og hvis man kan sy en kjole for 180 kroner alligevel, ikke? Resten kan bruges som fod i tingeltanketasker. Og det har vi besluttet os for, at vi skal have en julekjole. Ja, mit det skal være min julekjole. Ja, det er min også. Så nu kommer jeg til at gå ind. Vi skal holde jul hjemme hos Katrine i år, og så siger, at deres jul bliver nødt til at blive lilla, så jeg matcher med min julekjole. Det var afklippet. Det andet, det var en rest. Det her var også en rest. Som lige kunne blive til en nederdel. Og den kan faktisk endda blive temmelig langt. Fordi den går helt... Hold op. Her der er det lys, der frem. Ja, den er meget mere grå. Det mørke. Prøv at trække den tilbage. Jamen det hvide, det går bare ind. Ja, det går helt vildt i. Det
Så meget lyder ikke, man altså ikke i virkeligheden. Jeg prøver at gå tættere på. Eller, jo, det er det nok, men det fylder ikke så meget på stoffet. Nej. I virkeligheden. Men det skal blive til en nederdel, og ja, det er sådan noget flannelsagtigt. Jeg ved ikke, hvad det er. Børstebommel. Jeg aner ikke, hvad det er. Nej, ja, det er børstebommel, tror jeg. Det er vævet uld. Vi har ikke forstået på uld. Ikke en dut. Det er vævet uld. Det er simpelthen vævet uld? Ja. Nå, hvad så? Hvad så? Så fik jeg en meter vævet uld. Vask. 30 grader. Nå. Ja, ja, så jamen, det er koden. Nej. Grøn 3%. Jamen, hvad gør man der? Det siger, at man skal vaske stoppet først, men så er det jo ikke det samme at syge af. Nej. Så det, gør, så det gør vi ikke. Hvad tager du så højt for det? Nej, så bliver det bare for småt. Okay. Og der var flere rester. For 107 kroner fik jeg 2,7 meter. Sommerlig viskose. Det kan sagtens blive til en kjole det også. Det kan blive rigtig sød sommerkjole. Ja, det kan blive rigtig sød kjole. Og i samme model som den anden, tænker jeg. For det vil også falde godt. Jeg tænker, det er viskose, er det ikke? Jo. Det er viskose. Jeg elsker viskose. Det falder så godt. Ja. Og det er selvfølgelig lyst til vinterbrug. Men rejpladset, så kunne man vel godt med et par sorte strømbukser og en sort cardigan til. Det kunne man da godt. Nå, oh, der var sgu mere. Der var undskyld igen. Ja. Jeg kommer til at... Nogle gange kommer man til det. Så lige som vi var på vej ud af biksen, så er noget, der lå på en rulle. Og tænker med alle de her kropt cardigans og kropt ditten og kropt datten, vi strikker. Så skal vi have noget der. Så har jeg nederdel, så jeg har købt noget stof her. Ja. Det ser jo faktisk ud, som det gør. Sådan. Lige så lidt blå i bunden. Og så havde jeg sådan en gule tingesprog i går. Kajefarve. Den passer rigtig fint til. Så. Ja. Så der var lige en nederdelsmængde. 70 cm ned her også. Så det bliver en nederdel til 50 kroner. Så kan man jo ikke gøre det billigere, vel? Så kan det altså ikke være billigere. Nej. Og hvad er det så af materiale? Også viskose. Jo. Nå, det er også viskose. Det kunne også godt blive til en bluse, men nu har jeg kun købt 70 cm, så er det nok ikke nok. Så er der ikke mere i min anden bong, når skal jeg med, når jeg skal bytte. Ja, nå, så må jeg vise mit frem, ja. Man skal bytte alle vores mønstre. Mønstret skal byttes. Og så var jeg da du har fået købt din... nederdelstof. Så vi sagde, til en nederdel. Men så endte det med at købe noget til en kjole, og den er helt, helt lækker. Sort. Sort skærm. Ja, prøv lige at se, vi gør det helt sort. Der er fingeraftryk på. Og hvad er det for noget stof, så? Nå, det er også viskose. Er der også viskose? Jo. Krebviskose med stretch. Elastan. Jeg skal bare have syet en lige op og ned kjoleagtig. Ja, der er lidt bevægelse i, men det er fint. Ja. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre det, men jeg tænker, jeg kan bruge den kjole der som udgangspunkt. Med, så jeg får ærmedelen. Mm. Og så er sådan det en basis ting til at fremhæve. Sker, om det skal være med lidt indsnit i taljen eller ej, det ved jeg ikke, men det får jeg prøve at frem med. Du finder nok et mønster, du. Ja. Fordi sådan en sort bank nederdel kjole passer også rigtig fint til det der forskellige til de korte strikkede modeller der. Så kan jeg have jeg har købt noget. Julekjole? Mit julestof er en sommerblomster. Jeg er jo ikke rigtig til rød. Jeg kan godt lide det, men jeg synes aldrig. Jeg synes, når jeg får det på, så bliver det for rødt. Jeg ser den lidt mere. Ej, den er også. Den gør også, fordi den har det der brun ind imellem. Den er også mere orange end rød, synes jeg.
Så fint skal jeg være til. Til jul. Jul. Med en godt knælang model. Vi har mønstre nok til den. Det kan jeg ikke finde det. Det sammen, ikke? Nej, det kunne jeg heller ikke før, så det blev også smidt hen. Fordi det er fordi, de lægger det på med vrangen ud af, og så er vi sådan, nu har vi vist retten, så har vi fået grønt med det godt sammen. Ja. Så må vi se, hvornår ja, julekjolen skal være færdig inden jul. Den her, den skal jeg... Nej, ikke, ikke næste, men næste weekend igen, tænker jeg, jeg skal lave den. Altså, jeg skal have fundet noget på noget til mit mønster, fordi den bluse, jeg syede, som I husker, jeg hoppede op og satte sig heroppe, ikke? Ja. Det er jo lavet efter den kjolemodel. Ja. Den men der er heller ikke noget indsnit eller noget i den. Der er ingenting i den, nej. Men det gør ikke noget, når det er en... Ja, det gør det jo, hvis ikke den er stor nok, så den hænger ja, her og kravler op på brysterne og sidder der. Måske bare have en større vide. Jamen, så er det jo at komme ud over, hvis jeg bare gør det helt bredere. Så kommer jeg ud over, skulderne sad jo godt, så jeg ved ikke, hvordan jeg skal få mere vide ind til brystet. Og jeg har været inde på Skaberlyst og kigget, der var nogen, der henviste til... Jeg synes ikke rigtigt, der var nogen af de der råd, der ligesom passer til min model. Nej. Vi må prøve at kigge på det. Ja, vi må kigge på dem. Så har jeg købt noget julestof. Nå, det er jo lige gyldigt. Nogle meter af den her, som jeg skal strikke. Hold da op. Som jeg skal sy noget sengstøj af. Sengstøj. Hvad hedder det? Sengtøj? Ja, det hedder dynepude til mit barnebarn. Og så, men, og så ville jeg jo have noget... jeg ville jo egentlig have haft noget julestof. Børnejulestof. Det var helt umuligt. Der var ikke noget overhovedet. Det vil sige, der var én ting, som var i sådan noget tyndt bomuld. Det var fint nok. Det havde været passet fint til at sy sådan et seng til i dag, men... Men det var sådan meget lyst i det. Meget beige, orange, og så base. Lidt orange nissehure. Ja, en lille smule orange nissehure. Og så var det ellers snemænd og... Altså, jeg var i tvivl om, det overhovedet var julestof, ja. Indtil du indtil sagde, at der var en nissehure. Ja. Men jeg kunne ikke finde noget stof, der passede til, for hvis jeg satte rød til, så så det helt tåligt. Altså, de havde julestoffer, bare ikke med børnemotiver. Nej, nej, ja. Der var ikke noget børnemotiv overhovedet. Det var klokker og stjerner og hjerter. Og, ja, og det er egentlig nok ligeglad med. Ja, og så havde de en lille smule over i strikstofafdelingen. Ja. Men det var jo ligesom ikke det. Så kan I jo bare syge det i strikstof, sagde damen, der skulle hjælpe til med at finde det, vi ikke kunne finde. Det er der, det er der nogen, der gør, de synes, det er mere blødt. Ja. Men det gør jeg ikke. Jeg har aldrig set sengtøj i strikstof. Jeg er anden laner. Ja. Så jeg må hjem i gemmerne, det har jeg så ikke lige fået kigget, men jeg har noget jule. Et eller andet. Må se. Så sætter nogle border på. Ja, jeg finder et eller andet. Ja. Så fandt jeg så skal vi lige kigge mere røde julestof. Stoffer. Der er noget, der kan bruges. Da. Ja, sådan noget der havde de masser af. Sådan noget havde de masser af. Om og det her, det er bomuld polyester, sørger med. Det, der, med hørluk. Ja. Hørluk med røde hjerter. Ja, jeg ved ikke, om I kan se, men det er ligesom... Det ligner sådan noget vævet høre. Ja, det kan man godt se. Rigtig fint. Og det skal jeg bruge til bagsiden af et tæppe, fordi de har været så flinke at sy et tæppe til udstilling i sådan noget flis her. Hvordan kan jeg se, hvad der får bag her? De lægger brangen ud af. Når de har klippet, så der er der ingen forskel. Nej, vel? Nej. Men du ved, at den der side af vrangen, for den lægger de altid ud af, når de klipper. Ikke så meget. Det er sådan flest stof. Jeg kan ikke se, at der er forskel på dem. Den skal være på den ene side. Den der skal være på den anden side. Og så skal den have sådan nogle pomponger nede for enden i begge sider. Røde hjerte. Røde stof. Det bliver da så hyggeligt. Nej, røde garn pomponger. Det bliver så hyggeligt at sidde og tutre i det der. Jeg er faktisk lidt misundelig. Jeg havde faktisk kigget på noget andet stof. Den var sød i sådan noget... Hvad kalder man det? Almue-striber, ja. Eller dynebolster-striber. Ja, lige sådan noget. Jeg tænkte, ah, hvor ser det bare hyggeligt ud. Det var sådan lidt nostalgiagtigt. Men så fandt vi det, jeg tænkte. Så gik der, det var jul, også, så gik der jul i den. Så gik der for meget jul i den. Nej, ikke for meget. Nej, det bliver fint. Det andet havde også været rigtig fint. Det andet havde også været rigtig fint. Det gør jo ikke det, der ikke er fint. Nej, det der ligger sammen bagefter.
Ja, så det var det, jeg købte i stof. Og så lige den der skal byttes. Og så den her, der skal byttes, fordi jeg skulle bruge nogle trykknapper til, til dynebetrækket. Og jeg har tænkt, at dem må jeg prøve. Jeg vidste ikke, om de passer til min tank derhjemme eller ej. Men jeg tænkte, jeg prøver den. Da jeg så kom hjem, så havde jeg fået to med hjem, og det er jo fuldstændig unødvendigt. Det passer ikke til den tang, jeg har. Så, og den, du har åbnet, kan du ikke bytte? Den har jeg åbnet, kan jeg ikke bytte, men det kan, nu ser jeg lige, hvad... Så har det liggende, så må jeg se, om jeg kan finde og de bytter kun i 14 dage mod fremvisning af bong. Og jeg skal på de kanter inden... Men jeg kan slet ikke se, at de passer sammen. Altså, det er det, der er mærkeligt ved det, når jeg sender dem sammen. Der er ikke noget sådan trykeffekt i det. Nej. Så jeg ved ikke lige, om det er selve den plastik der, der så maser det ud, eller nej, hvad. Nej, det ved jeg heller ikke. Det kan man ikke se her. Nej. Men jeg købte også nogle metal af dem her, og de passer til den tang, jeg har det. Og så bliver det bare metal. Ja. Dimser, der kommer. Og vi havde siddet og snakket om, hvis nu, at vi havde dobbelt mønster, for Lisa var i tvivl, om hun havde dobbelt mønster. Jeg var ikke i tvivl, jeg havde ikke det mønster der. Du har vel snakket om du har købt det samme mønster, som du havde, ikke? Ja. Og så siger jeg, at det er jo ikke umagen værd at køre ind for at bytte et mønster, hvis ikke man skal da ind alligevel. Nå. Men nu er det snart mange ting. Nu er det to mønstre og en pakke dut, og jeg skal alligevel. Ja, jeg kan i hvert fald hurtigt komme forbi, næsten forbi, ja. Så kører vi ind med det, og så får vi noget andet i stedet for en til grus eller noget et eller andet. Nemlig? Ja. Nå jo, så købte jeg det også. Jeg ved ikke, skal jeg sige det? Mm. Det har ingen hemmeligheder. Ingen hemmeligheder. Jeg købte sådan en hel masse af de her til at lave maskemarkører af. For det manglede jeg sidst, jeg lavede. Der kunne jeg kun lige lave, jeg kunne lave 4, tror jeg, af de der fisk. Så jeg har fået det sidste, eller hvad? Det har du. Næsten. Nej, det har jeg. Enten har du eller også, at jeg vil lave to til mig selv. Ja. Så det var det, jeg skulle ind og hente, og så stof til det der sengebetræk, dynebetræk. Og hvad sker der, da jeg skal ind og lede efter, om jeg har den her? Det ligger stadigvæk i den. Stoffe og mønster og alt det, jeg købte den dag, ligger stadigvæk i den pose, jeg købte den i. Der lå også nogen her. Så nu er jeg nok. Det er godt. Dejligt at ikke gå ned på tilbehør. Det er rigtig dejligt. Nu skal jeg lige vise jer noget. Altså, jeg ved godt, at jeg viste jer sidste gang, jeg havde fået de der. Men man skulle næsten tro, hun vidste, hvad jeg strikkede. Og det vidste hun ikke, hvad der var på det tidspunkt, hvor jeg ikke er begyndt på den. Se, hvor fint den passer til min kaffe latte her. Og så den der brunlige i optegner. Hvad har vi med? Ja, vi har vores gevinster. Vi har de der to liter longs kørende, og vi har en gevinsttråd. Og nu har vi jo sagt, at vi kører på Instagram også. Hvis du nu ser den her film på YouTube, du ikke er medlem af Ullen Farmor-gruppen. Inde i Ullen Farmor-gruppen på Ravelry, der plejer vi at have en gevinsttråd, eller der har vi en gevinsttråd, hvor folk, når de bliver trukket som vinder af en eller anden nitterlong, kan vælge deres egen gevinst. Og det er der rigtig mange af jer, der er. Men hvis du bare er almindelig YouTube-seer, og ikke er medlem af Ullen Farmor Podcast, og vælger at gå på Instagram og hashtagge med UFM Jul, eller UFM The Shift, på de to nitterlongs, vi har kørende, som løber ind til 15. december, så skal man jo også kunne vælge en, altså, så skal man også kunne vinde en gevinst. Så vi har simpelthen valgt, at nu laver vi nogle faste gevinster. Så denne her gang, og så kan man ikke vælge selv. Man kan simpelthen ikke vælge selv, heller ikke selvom man er medlem af Ravelry-gruppen. Så vinder man det, som vi siger nu, vi vinder. Jeg ved godt, det måske var lidt bondefangeri, fordi vi 14 dage siden sagde noget andet. Men, ja, men hvis vi skal til at fungere med to, så må det blive sådan. Og vi har taget en beslutning, og det er også det, der stemmer. Til julenitterlongen. Der har vi... det er jo også gode ting og sager, vi har. Vi har slået lidt sammen på de gevinster, der var sådan, så det bliver lidt. Der har vi en kop. My mug. Hvorpå Lisa har skrevet knit, eat, sleep, repeat og tegnet et lille får. En strikkekop. En lille pin. Hvor der står sitting is knitting. Jeg kan ikke holde den, så den ikke skinner i.
Og jeg kan nærmest ikke se, hvad der foregår på skærmen, fordi vi har modlys. En krop og en pind. Og en fin pose. En fin pose, som indeholder doneret ulden farmor. Det er jo lige Ulla, der har doneret træknapper. Der er træknapper i stor, og der er træknapper i en mellem. Den har været et par centimeter. Og den her, den er, jeg har da målbånd her, der er 3 centimeter. Hvad er den lille? Der er 2 størrelser, som jeg lige ved. Der er 2 centimeters træknapper og 3 centimeters knapper. Der er 2, 4, 6, 8, 10 store og 10 små, tror jeg. Og der er kommet lidt guldgilde med mig på fra posen. Det må man selv børste af. Og de er rigtig fine. Jeg har selv... De er håndlavet. Jeg har brugt dem til en af mine trøjer. De er håndlavet af en lokal trædrejer op i... Vendsyssel. Jeg ved ikke lige, hvor det er. Det er nok over fra... Jeg tænker, det må være over fra, hvad hedder det, plejehjemmet over i Bjergby, hvor Ulla, hun spinder og strikker og sådan noget. Ja, der har de jo trædrejer. Lurer mig om ikke det derfra. Ja. Ikke, jeg ved det helt nok. Det er som Ulla lige kom på banen og fortælle. Ulla er, til dem, der ikke ved det, vores tredje søster. Faktisk er hun den anden, og Lisa er den tredje, men... Jeg er blevet opgraderet til nummer 2. Ja, du er blevet opgraderet til 2. Så en pose med træknapper, en kop og en pind. Ja. Det er julenidalong-gevinsten. Ja. UFM jul på Instagram. Jeg lægger billeder på Instagram. I sin tid fik jeg doneret noget Norogarn af Hellenit. Så der er et nøgle Norogarn her. Så er der et lille strikkekit på en mohair Möbius med 2 nøgler garn til. Fra Livinit. Lille strikkekit. Og så har vi samlet en lille æske med maskemarkører. De er dem her og en række markører. Der er en række markører og 6 maskemarkører. De er lyserøde. Ja, det kan man ikke se, så skal jeg holde noget bag. Hvad kan jeg holde bag? Den her. Det kan vi da slet ikke se. Nå, de er lyserøde, og der er et lille meget diskret mønster på. Meleret mønster. Jeg tager nogle billeder og lægger på Instagram. Sådan. Det er måske. 6 maskemarkører, en række markører, og så har vi lavet en samling af strikkefisk, som jeg har lavet. Og der er forskellige længder, og der er 1, 2, 3, 4 forskellige, der er i hvert fald 4 strikkefisk. En med en hånd i enden, og 4, og der er en 8, hvor der er en kugle i enden. Og hvis det er, jeg har hørt flere sige, at vi kan ikke rigtig finde ud af det der med de der strikkefisk, så skal jeg gerne vise, hvordan man bruger en strikkefisk. Hvis der er nogen, der er interesseret i det, så kan jeg godt lave en lille film af, hvordan vi bruger den der strikkefisk. Personligt, der har jeg sådan, så det her, det var, nu tager vi lige det her færdigt først. Markører og 2 slags garn til The Shift. UFM The Shift. Eller også inde på Ravelry i fototråden der. Det er de 2 gevinster, vi har. Og med hensyn til de der strikkemarkører, strikkefisk hedder de, der er det sådan, at jeg kunne ikke fordrage at strikke ærmer. Jeg kunne aldrig være sikker på, at min udtaling kom til at sidde helt præcis der, hvor de skulle, og man skulle sidde og tælle hele tiden ned, og hvis det var hver 6. eller hver 7. gang, jeg kan samtidig godt finde på at lave, hvis det var 7. gang, om til hver 6. gang. Fordi jeg gider ikke de der ulige. Det kan man godt gøre på en 8'er for eksempel, og så bare lade være med at bruge den sidste ring i strikkefisk. Ja, eller lade være at bruge den første. Det kommer an på, hvordan man bruger. Ja, man kan... Jeg bruger bunden til at tage sammen i, eller ud i. Men så ved du ikke, om du har taget ud af dig, eller du sidder i bunden? Jo. Nu sidder bunden, så er det en række, jeg tager ud i. Ja. Men så når du jo til bunden en gang for tidligt, så bruger en 6'er. Så starter jeg bare nummer 2, ja. Og så bruger du en 8'er. Hvad? Så bruger du en 8'er. Og ikke en 6'er, hvis du skal tage ud ved 7'erne. Ja. Det var det, jeg sagde. Det er også, jeg siger.
Ja, ja. Hvad er det forskellen? Nej, nej, jeg troede, du brugte en mindre. Nej, nej. Måske er det bare mig, der ikke kan så. Du bruger toppen til, når du tager ud, ikke? Jo, jo. Nå ja, det er lige meget. Må det kan man gøre. Jeg tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja. Okay? Ja. Så hvis man har, hvis man ikke har en 7, og man vil gerne tage ud på hver 7, kan man bruge en 8, og så starter jeg bare i nummer 2 hullet, ikke? Ja. Det kan man, sådan kan man sagtens gøre. Ja. Men som så for eksempel har jeg gjort det på den her appetit, det skulle være hver 7. Og jeg tænkte, jeg tager bare på hver 6. Og det, det fungerer fint. Det kommer lidt før stoppet. Men det ser fint ud. Jeg synes, at ærmerne var rigeligt brede, så gør det ikke, når de kommer lidt hurtigere ind. Men inden jeg kendte til strikkefisk, så skulle man jo sidde der og tælle hele tiden, eller sætte streger på et papir, eller et eller andet sindrigt system. Man kan også lave sin egen i garn. Det har vi set nogen, der har gjort. Men jeg kan godt lide, at der er lidt vægt på, så den hænger ned, og den ikke sidder og krøller ind i. Eller, altså. Men det kunne man jo også gøre i garn ind, og kunne man lige sætte en tung pære. Det kunne man godt. Det kunne man godt, ja. Ja. Men alligevel så er en rund ring nemmere at komme ind i, end det er at komme ind i en smal lykke i et garn. For mig. Altså dem, der foretrækker det andet, gør selvfølgelig bare det. Jeg foretrækker dem her. Og det, der har gjort det nemmere, det er, at nu ved jeg præcis, hvor jeg er på min udtagning. Jeg skal ikke så tænke på det. Jeg flytter bare et hul på hver række, og så er det simpelthen, når jeg når til der, hvor jeg, top eller bund, hvor man nu vælger, man vil tage ud, så gør man det. Ja. Og det er, det generer mig. Det eneste, altså det kan stadigvæk godt være irriterende, at jeg sidder med de der få masker og felt den rundt i magic loop og sådan noget, ikke? Så det kan stadigvæk godt være irriterende. Men du skal i hvert fald ikke sidde og irritere mig over, at jeg ikke aner, hvor på striktøjet jeg er. Og, hvor, og så sender man strikke med fisken, så sender man lidt inde på omgangen, ikke? Gør du ikke det? Når jeg strikker rundt i ærmen, så sætter jeg det lige i rundkredsen. Så er det jo min maske, man kører for, hvor midten af ærmet er. Nå, men kan du så huske, ja, om du er på før eller efter, at du måske er i gang med, eller du har det? Så er det det samme. Hvis du nu stopper. Ja, så kan du så huske, om du har lavet den, eller ikke har lavet den? Ja. Nå. Det kan jeg jo se på vaskemarkøren. På strikkefisken. Yep. Nej, så beslutter du dig for, at du sætter etteren, inden du tager ud. Sætter etteren på den omgang, jeg tager ud. Så hvis jeg er forbi den, så har jeg taget ud på den første, og ikke på den sidste. Bortset fra den her gang, der har jeg så valgt at sætte den, og så tager ind. I stedet for at tage ind, køre rundt og tage ind. Ja. Så har jeg valgt at sige, tag ind. Så når jeg er ved den, så skal jeg. Så er det der. Sådan gør jeg normalt ikke. Der siger jeg, at tage ind, køre omgang rundt og tage ind. Men så glemmer jeg det, inden jeg når om til den anden inden. Og det kan jeg jo stadigvæk se på maskemarkøren, eller på strikkefisken. Ja. Men jeg kan godt glemme det alligevel. Så men den her gang, jeg sætter min, hvis nu omgangen er her, så sætter jeg maskemarkøren der. Så ved jeg, den der omgang, det er den, jeg skal tage ind på. Det ved du også, om du sidder der. Der ikke. Så sidder den jo midt i, så kan jeg jo ikke vide, om jeg har gjort det, eller jeg skal gøre det. Og du vil aldrig stoppe lige der, hvordan du altid vil gå forbi den jo. Eller ikke noget hen til den. For du vil aldrig lægge den fra dig, så falder den af. Nej, for mig er det nemmere, den der. Hvis du, det kan man jo gøre. Ja, det kan man gøre. Ja. Og strækker man frem og tilbage, så skal den et stykke ind, for jeg kan jo ikke have den at hænge. Altså, den kan jo ikke hænge og flagre på, selv du strækker på kabler, så skal den ind i striktøj, så ikke den falder af. Så nu fik vi gjort det vanskeligt. Det er så simpelt. Det er så simpelt. Og det er blevet så nemt at strikke ærmer. Så det ikke generer mig mere. Så hvis ikke I kender det, synes jeg bestemt, I skal. Og jeg vil gerne vise det. For nogle ting, jeg har aldrig rigtig forstået, hvad det er, det går ud på. Og det er så simpelt. Det er. Ja. Så. Der er også nogen, der vælger at bruge en af de der rækkemarkører. Nu skal du stadigvæk tælle, jo. Ja, så skal du tælle, men så kan de se, hvor de har lavet den helt præcist. Ja, og det har jeg også kunne finde på at sætte de der, som ligner en lille, for mig, de der Miller & Merchants, de der, som ligner en pære. Ja. Jeg er vi med? Jeg har også lige mit venstre. Fik jeg spindelvæv ned i min krop. De her. Ja. Jeg synes, det ligner sådan en lille elpære, når den er lukket. Markerings. Jeg tror bare, de hedder markerings. Jeg bruger de her. Ja. Altså en lille. Men den kan man jo sætte på. Men så det skal samme man, som det men der. Så er det, man skal sidde og tælle.
Og så kan du sige, ja, ja, så er det, du skal til at tælle, ikke? Ja, og det gider jeg ikke. Før brugte jeg selv den her. Så hængte jeg den på nålen, og så kunne jeg, hver gang jeg havde tændt, men så kunne man ikke huske, om jeg havde drejet, eller ikke havde drejet mig noget til den næste omgang, vel? Ej, nu fik jeg nu drejet. Simpelthen håbløst. Strikkefisk. Strikkefisk, det ved det er simpelthen løsningen på. Og de findes i alle mulige. Det er sådan et sæt, har jeg fået af min søster. Det er også, det har jo, det er rigtig lækre. Har du fået det der? Ja. Ej, så er det smart, det har jeg ikke engang set. Nej, det kan du bare se. Jeg har også nogle Mariehøns, nu skal jeg lige reklamere lidt også for nogle andre. Ej, det ved jeg, jeg ved faktisk ikke, om der er lavet dem her. Jeg ved, jeg har fået dem i en gave. Det er ikke mig. Prit. Wow. Dem har jeg også fire i. Ja, nogle gode, spændende nogen, ikke? Jo. Så har jeg nogle hjemmelavede nogen også. Det er de nok alle sammen. Ja. Selv, men hjemme hos dig selv? Homemade af mig selv, ja. Ja. Altså, jeg er jo vild med dem i glas, som har noget tyngde. Ja. De der med de små metalfigurer, de har ikke helt så meget tyngde. Nej. Men hvis det er et meget let stykke strik, så skal de jo selvfølgelig heller ikke være alt for tunge, vel? Men ellers, jeg kan virkelig godt lide, at der er tyngde i, også at man lige kan slippe dem op på den anden side og sådan noget. Ja. Synes jeg er så godt. Og ikke så meget mere spændende i den her. Men jeg synes bare, det kniver med at finde nogle glasperler. Jeg synes, det røgner ud. Det finder støvsugeren i næste uge. Ikke hvis det er mine maskemarkører. Jeg ved ikke, maskemarkører, de har det med at blive væk. Jeg har også delt rundhånden ud af dem til højre og venstre. Så. Ja, jeg kan huske, da jeg første gang, jeg stødte på dem, der fik jeg sådan en strive af dig. Der er sådan en lille bamsehvid finding. Det er min yndlings. Ja, men altså, hun vidste ikke, hvad en maskemarkører var. Så det kan man ikke leve uden. Altså. Leve uden dem? Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det, for jeg bruger dem flittigt. Også til, når man slår op. Lige på en gang, når man nåede til 60 eller 20, eller hvor meget man nu synes, ikke? Så skal man hele tiden til at tælle, og fik du nu den sidste 10, fik du så 9 eller 10, ikke? Jo. Så kan man jeg gør det også, når jeg slår op samtidig. Og samtidig så gør jeg det, og så skal jeg tælle om, og så bliver jeg forbandet over, at jeg ikke har sat dem i. Og det kommer også an på, hvor mange masker man skal. Hvis du måske ligesom 375 op, så er det en god idé. Ja. 27, så kan man godt overskue det, ikke? Ja. Jamen, det er en rigtig god idé at sætte på. Jamen, der er så mange ting, der er gode i det. Det er også gode i det at lave en strikprøve, ikke? Og ej, det er jeg så ikke så god til. Nej, det er jeg heller ikke god til, men det er en god idé. Når det er gået galt, så har det været en rigtig god idé at have gjort det. men jeg tænker, jeg bruger det også. Jeg gør det også nogle gange, men nu strikker jeg jo også mest i de samme gange, så jeg ved, hvor nogenlunde af min strikkefasthed passer med. Ja, men altså, når det er gang, man kender, så er det jo ikke nogen problem. Så behøver man ikke at spekulere over det. Så det jo det, nu skal vi jo ikke sidde op og fordre til ikke at lave strikprøver. Det må I selvfølgelig selv. I gør da lige præcis, hvad det passer, ja. Det må faktisk selv bestemme, men selvfølgelig er det en god idé. Selvfølgelig er det en god idé. Så er man på den sikre side i hvert fald. Ja. Jeg synes specielt, hvis jeg strikker. Hvem var det? Var det Charlotte K. eller var det Karin Hørkild, der sagde? Jamen folk siger, at jeg strikker meget normalt, og min strikfasthed passer altid. Det gør min. Altså jeg er ked af at sige det. Og at jeg laver altså ikke en strikprøve, hvis jeg strikker i originalgarne. Min strikfasthed passer. Og det gør den 19 ud af 20 gange. Og hvis den ikke gør det, så er det så lidt, så det ingen betydning har for det færdige strik. Men hvis jeg skal hen og skifte garnet ud med noget andet, der synes jeg, at det er på sin plads at bruge at lave en strikprøve. Specielt hvis ikke det, altså hvis nu det er højlandshul, som du kender til ved vestløshed, så ved du jo godt. Men som der er nogen, jeg har set nogle podcaster, nogen der har snakket om, at deres strikkefasthed, den ændrer sig med det ene pind kontra den anden pind. Altså, det gør det også. Hedder det, om det er en metal eller en træ, eller en hvad man nu kan få, ikke også? Det skal man selvfølgelig også være ops på, men det ved man jo. Så hvis jeg strikker på sengpinden, så strikker jeg løsere, end hvis jeg strikker på nitropinden. Symfoni. Ja. Der er en lille bitte smule forskel, det altså betyder noget, og man skal aldrig skifte pind midt i et striktøj. Det gjorde jeg også på bøvertunen. Der var alt muligt galt med bøvertunen. Jeg kom til at bytte om på dominanserne, og altså
Og strikfasttiden, selvom det var de samme pinde, den holdt altså heller ikke, fordi der var gået så lang tid. Så. Og jeg tror ikke, det er noget, der betyder noget for den endelige opskrift. Så vil det måske betyde en centimeter eller to, hvor det ikke, på noget, der ikke betyder noget. Men det ser bare ikke pænt ud, hvis ikke det er ens hele vejen igennem, vel? Så siger vi, at strikfasthed passer helt, og nu sidder jeg og siger, at den er forskellig. Det her hænger ikke sammen, vel? Men alligevel ikke så meget forskelligt, så det har nogen betydning. Ja. Så det er jo sjældent, at folk, trøjer, de skal passe inden for en centimeter. Mm. Det er rigtigt. Så. Ja. Ja, der har jeg mange gode råd om alting. Der var det en sludder for en sludder for en sludder, ja. Og. Ja. Det har vi alle sammen en mening om, og vi har forskellige måder at gøre det på. Altså sådan er det jo, ja, ikke ja, også? Ja, ja. Jo. Det er bare, ja. Langt hen ad vejen, så ved man jo også nogenlunde selv, hvor man ligger, men der kan godt være nogen, der er sådan det, forholdsvis nye inden for fadet. Altså når man har strikket i rigtig mange år, så ved man godt, hvad det er, man kan forvente, når du tager den pind og det garn og sådan noget. Ikke? Jo. Og så kan det godt være, at den har ændret sig fra, fra starten af 70'erne. Men nu kan du jo se, men så ved man, man ved jo nogenlunde, ikke også? Jo. Men nu kan du se med vores, hvor garnet og farven på garnet virkelig har betydning for noget også. Altså nu ved jeg godt, der er forskel på Lisas og min strikfasthed formoden, ikke? Jo. Men hvor du strikker i det lysegrå, altså det er helt klart tyndere garn end det mørkegrå, for eksempel, ikke? Det er rigtigt. Det skal man også tage højde for. Jamen det gør det meget, betyder meget, kan også betyde meget. Og det gør garnfabrikanten jo ikke, når han sætter sin etiket på. Så siger han, det går så mange masker på det der. Men det, og det kan også godt være strikfasthed, men så bliver det færdige stof bare tyndere. Ja, tyndere eller tykkere. Med det resultat, at det bedre kan give sig at blive slattent. Så der er faldgrupper nok. Jamen, jeg kan da huske, at der var der en for nogle år siden. Lige meget, hvad strikker du ikke, når det passede? Ja. Intet, der passede. Ja. Det er så ærgerligt. Ja, det er så ærgerligt. Ja. Og det er garanteret ikke den eneste, der har det sådan. Der må sidde andre ting. Hold op, jeg er endt ud med. Og det er da heller ikke altid. Nogle gange bliver lidt større, end man havde troet, eller lidt mindre, end man troede, og. Men det er også forskelligt fra bluse til bluse. Nogle kan tåle, nogle modeller kan tåle at blive lidt bredere, uden at det betyder noget. Og der er forskel fra designer til designer, hvad de anser for en størrelse large og en størrelse extra large, ikke? Ja, nu kan se de mønster, vi har købt der, ikke? Størrelse 42, det er så en medium. Ah, okay, jeg skal købe størrelse 42 til at være en størrelse large, ikke? Ja. Men de, så må vi regulere det. Men de små i størrelserne, ja, det er de. De der symønstre der. Så må vi jo gøre dem større. Og sådan er det jo også inden for striktøj for alt muligt andet. Ikke? Jo, sådan er også, det. Også når du køber det nede i forretningen. Ja, der er også noget, der er en størrelse large. Jo, heller ikke en størrelse large. Man bliver så glad, når man kommer ned i en medium. Yes! Man går ind og kigger på, om designeren er tyk eller tynd, fordi så. Det tror jeg, det har, fordi sådan ser det ud for mig. Eller ikke måske de steder tyk eller tynd. Der var et standardmål, ikke? Men det er der også. Ikke helt altid. Ja. Nu tror jeg simpelthen, vi nåede igennem alt, hvad vi kan hive frem. Hvad vi kan finde på at hive frem. Har vi ikke det? Jeg tror det. Jeg tror det også. Så ja. Nu skal der gris på gaflen. Gris på gaflen. Og an i ovnen. Ja. Hjemme hos dig. Hjemme hos mig. Ja, vi siger tak for nu. Det gør vi. Tak for nu. Og så må vi se, om det kan jeg lykkes med. Altså, jeg vil jo så gerne se, at vi kunne blive cirka hver 14. dag, ikke? Ja, men det tror jeg godt, det kan næste weekend igen, hvis du kan. Ja, pas. Altså, ja, jeg skal sy, men det kan nok få tid til at. Kan jeg vel. Podcast indimellem. Ja. Vi lover ikke noget. Hvad skal du sy? Julekjolen. Nå! Så har jeg lige så sagt. Tror du, skulle sy gris? Ja, det kan jeg vel også få tid til. Ja. Nej, det kan godt være, at jeg kan gøre det i løbet af. Hverdagen, det ved jeg ikke. I løbet af dagen. Næste weekend får jeg ikke tid til noget, for der kommer familie og mine børn. Ja. Om 14 dages tid, så vender vi frygteligt tilbage. Tror vi nok. Satser vi på. Det satser vi på. Vi lover ikke noget. Vi giver et halvt løfte. Der kommer noget i vejen, så bliver det ikke det. Nej. Det er sådan, det er. Ja. Sådan er vilkårene. Så tak her fra os nu. Og vi ses næste gang. Hej.